sammen med ådderne. Ja. Snuden. Det, jeg kan ikke huske den. Jo. Skal du med også? Ja. ja, det er faktisk ved at være lidt tid siden, vi sidst har fortalt, hvor langt vi er kommet. Så, og vi er faktisk kommet ret langt, fordi man kan se her bagved, at vi er begyndt at lave skeletbygning. Og siden sidst, tror jeg, der, det var stadigvæk noget, hvor vi rendte rundt ned i pløret. Det tror jeg. Og gravede render og sådan noget. Jo, for vi gemte os nede i renderne, tror jeg. ja. Jamen, det er vist rigtigt. Så på renderne, eller prøv, i renderne har vi jo støbt nogle fundamenter, og så har vi muret lekablok sokkel op. Og prøv at flytte dampspæren en lille smule der. Ja, så har vi så har vi lavet kantisolering og armeret en betonplade. Og så har vi støbt en betonplade, simpelthen. Og her kan man se ankrene, der var støbt ned i. Så nu begynder det balsalsværkstedet her. Det begynder lige så stille at tage form. Det er ret fedt. Det bliver dejligt højt. Ja. Med vinduer. Ja. Ordentligt vinduer. Ja, der kan man se vinduerne. Og vi har jo fået hjælp af en masse mennesker, så blandt andet min mor, som har gravet en hel masse super gravemaskine. Og Niels Christian har været og hjælpe med at støbe beton i den forløbende tid her. Og så det er vi rigtig glade for. Det har hjulpet utrolig meget. Vi har først startet med at lave skeletvæggene for facaderne. Og blandt andet den høje facade først, fordi den er... Den er højst, så den fylder mest på terrændækket, når vi skulle samle den, og derfor så er det nemmest. Vi samler dem liggende, og så rejser vi dem op og afstiver dem osv. Og så har vi valgt at dele dem i to på midten, fordi dels så ligger spærene jo direkte oven på, på stolperne, fordi vi har samme rytme i stolperne, både på bagfacaden og på forfacaden. Og så er... Ja, det er også sådan lidt bøvlet at løfte. Hva? Man kan heller ikke få 7,5 meter også. Nej, det er det. Det kan være lidt svært at have styr sådan en 7,5 meter lang stykke spærtræ. Det kan godt være, man kan få det, men det var ikke så praktisk. Og det betyder ikke rigtig noget. Desuden så vil det også være alt for tungt at løfte sådan en helt kæmpe lang side der med op. Så det vil være for tungt. Man kan se dampspæren hernede. Den her, det er jo den, vi støbte i terrændækket. Og den er, det er blandt andet også gasspærer eller radonspærer. Og den taper vi selvfølgelig sammen med dampspæren, som kommer til at sidde her. Så den følges med op. Og ja, vindbåndene, dem har vi bare lige indtil videre sat op, så vi ikke går og falder i dem. Men de skal selvfølgelig rundt om spærerne, eller i det her tilfælde rundt om en sådan et skot, vi sætter i deroppe imellem to spærer. Så udenfor der har vi ikke rigtig gjort så meget mere. Vi er stadigvæk sådan lidt jordbunke udenfor. Men noget af det, vi mangler her at gøre herude, er at pusse soklen. Det er bare lika-blokket lige nu, men der skal der jo selvfølgelig lidt pus på. Og så skal vi have rettet terrænet af, så det bliver pænt igen. Vi har også lavet en støttemur, men det er jo så ved at være noget tid siden, men den havde vi så heller ikke med sidste gang, vi snakkede. Og den har vi faktisk bare lavet ved at putte nogle 50 cm fliser halvt ned i jorden, imellem nogle trykimplerede stolper, som står i noget stolpebeton, som ligesom afstiver det med forskæringsbrættet på. Og brættet der kan egentlig fjernes, fordi fliserne er stabile, men vi kan egentlig godt lide, at der er beklædning på, så vi sætter nok en klinkbeklædning på der uden på støttemuren, så det kommer til at ligne facaden i værkstedet. Jeg tror, det kommer til at se ret fedt ud.